Også en rigtig perfekt sang til Valentinsdag. Carly Rae Jepsen, This Kiss. 7 minutter over 8:30. Og ja, Valentinsdag er vi altså godt i gang med, og Christoffer fra Eftermiddagseskapader er stadigvæk med i studiet her. Simpelthen, og jeg har fået min kaffe. Du har fået... Ja, det har du da. Det går godt. Perfekt. Og, jeg har faktisk ikke fået kaffe derhjemme nemlig. Så... jeg er stadigvæk ked af, at jeg skulle væk dig, men der skal være en ligesom til lige at filme lidt. Det er vi godt i gang med nu, og ja, lige sørge for, at jeg ikke kommer til skade med den her kniv her. Det er noget af en kniv, du har taget med der. Ja, hjemme fra køkkenskuffen. Men nok om det. Jeg har fundet mig sådan en hue her, fordi at, det vi skal til nu, der må jeg ikke se, hvad for en ballon jeg springer. Nej. Det er noget med, at inde i ballonerne, hvad er det, der ligger der? Vi har 4 balloner proppet op på en tavle, og inde i hver ballon, der er der et navn og telefonnummer på en mand, som vi har ringet op de seneste par dage, og fundet ham her til finalen. Og jeg er lidt urolig for den her kniv her, som jeg står med i hånden. Ja. Og der er altså 4 deltagere i den her finale her. Så skal jeg springe 1 ballon. Det gør jeg med den her hue på, så jeg ikke kan se, hvad for en ballon jeg vælger. Du drejer mig lige, eller jeg drejer mig selv rundt, kan jeg vel også gøre. Og så må vi jo se, hvem det er ballon, vi springer. Lige præcis. Ja. Nu prøver jeg lige at tage den her hue på. Jeg aner ikke, hvem der har brugt den. Der lugter ufatteligt dårligt. Tør den op for et hoved, nu kan jeg ikke se en fløjtende fis. Og der lugter meget, meget dårligt. Okay, mikrofonen var der. Her var bordet. Fordi nu skal jeg over til ballonerne her en gang. Skal du have hjælp med knapperne på mixeren der, eller? Du har lige slukket din egen mikrofon af dem. Ja, jeg ved det. Er det kniven? Ja. Okay. Ja. Ja, og du nærmer dig tavlen. Jeg ved ikke, om du lige skal snurre rundt en gang, og ikke med armen ud til siden. Nej, okay. Fordi der er alt muligt gejl herinde. Rolig, ikke vælte. Sådan. Godt. Og lige bagved dig, der har du pulten. Og sådan lige der. Nej, det er vinduet. Så der har du tavlen lige foran dig. Det vil sige, hvis jeg stikker nu, så rammer jeg noget. Så rammer du et eller andet, ja. Som ikke er et vindue eller en væg. Skal vi prøve? Ja, det synes jeg. Og det var så ikke... Ballonerne, ikke? Lad os prøve igen. Sådan. der blev sprunget en ballon, og der fløj et lille stykke papir ud. Skal vi afsløre det nu, eller? Jeg tænker lige, vi venter lidt, men vi kan lige vise, at vi ikke snyder ved at vise her i gang. Det bliver det her par her. Vi prøver lige med kameraet at vise. Sådan der. Yeah. Så er der ikke nogen, der kan komme efter os. Sådan der, og tilbage ved de vante omgivelser igen. Uden kniv skal det. Og med synen tilbage. Også det. Jamen, vi har simpelthen et par og et telefonnummer, som vi ringer til om et øjeblik, fordi vi skal lige have lidt mere musik og sunde os på ovenpå det her. Tør man kalde det knivstikkeri? Det var det vel i og for sig over for ballonen. Præcis. 20 minutter i 9 af klokken her, der nye fra Rasmus Thude. Godmorgen. Du er så farlig. Rasmus Thude, han gæstede Sønderborghus i går aftes. Her var han på Elsk mig igen. Godmorgen, 8.43 klokken lige nu her hos Nadim og Christoffer fra eftermiddagen. Simpelthen. Yeah, og vi fik sprunget en ballon for lidt siden. Det gjorde vi. Det var en ballon med navnet på en af de deltagere, en af de 4 finaledeltagere i vores Valentins konkurrence. Og skal vi ikke prøve at ringe op til vedkommende? Jo, det synes jeg. Det skal måske lige siges, at hvis vedkommende ikke tager telefonen, så får jeg bare lov til at springe en ny ballon. Ja. Ej, nu skal du ikke håbe på andres bekostning. Nej, men nu prøver vi så alligevel her at se, om vi får fat i nogen, hvis jeg ellers taster rigtigt. Så skal vi prøve så her. Dam! Ja. Den ringer. Mhm. Og ringer igen. Tag telefonen! Det skulle være noget med det der musik. Sådan. Ja, det er Peter. Hej Peter! Du er en vinder! Hey! God morgen, Peter. Godmorgen. Hvordan står det til i Røde Kro? Det står fint til. Vi sidder lige ved morgenbordet. Så, og Anja er så ved siden af dig? Ej, nu er hun lige, jeg lige gå ind i stuen, for vi har 4 børn, der er lidt, de er lidt sultne, så der er lidt uro ude i køkkenet. Det er modtaget. Okay. Nå, jamen Peter, du og Anja skal simpelthen på en romantisk valentinsdate. Ud og spise hos Café Krit, og så i biografen hos Kinorama. Det lyder rigtig godt. Nu siger du havde en masse børn. Er der nogen, der kan tage sig af dem?
Ja, vi skal lige koordinere lidt med mormor, tror jeg, hvis hun kommer over. Men det finder vi sikkert ud af. Det er godt. Ja. Peter, nu er der stadigvæk 3 balloner, der hænger derovre på tavlen. De har jo så desværre ikke vundet noget, men jeg synes ligesom, at de der balloner der, de skal springes alligevel. Skal de ikke det? Og synes jeg, det er en god idé. Jamen, Peter, hæng lige på, så tager jeg lige fat i min kære kniv igen, og så går jeg lige over og springer dem. Jeg kan ikke lade være. Jeg er et pattebarn. Hey! Det var ikke normalt, Nadim. Nej, det siger mine forældre også. Og lød det godt, Peter? Hvad siger du? Lød det godt? Det lød fint, ja. Godt, det lød langt væk. Ja, men det er de kære balloner der. Og, Nå, jamen Peter, altså en tur ud at spise hos Café Krit og i biografen hos Kinorama. Hvad gør man først, ifølge dig? Vi tager ud at spise først. Okay, og så i biografen bagefter. Ja, det tror jeg, det er sådan, det bliver. Det er også det rigtige. Ja, Leslie havde en anden mening. Han sagde, tag først i biografen, så bagefter ud og spise, prop noget rødvin på damen der, og så kan man hygge sig, når man kommer Det er ind. også Leslie. Han er så skummel. Ja, det er noget værre noget. Jamen Peter, hvis du lige hænger på, så får vi lige opklaret, hvordan I får fat i de her lækre ting her, som I har vundet. Og så endnu en gang stort tillykke. Jamen, vi siger mange tak. Jamen, det var der så lidt. Og Christoffer, synes du ikke også, du skulle invitere kæresten ud og spise et eller andet sted? Jo, men det er det, jeg skal forsøge at se, om jeg kan finde et bord. Jeg er lidt sent ude. Ja, men der tænker jeg så, at jeg er ufattelig god til at lave pandekager og lasagne. Får du ikke med hjem til mig at spise? Nej. Nå, nu er jeg skuffet.